af de radioaktive og lytter til T-radioen. Vores værter står klar til at give dig en smagsprøve på deres programmer og glæder sig til at møde dig. Vil du ikke gå glip af, når vi er live, så skynd dig at trykke på hjertet, så du følger vores side. Slå røven i sædet og giv en varm velkomst til vores næste program. Ja, velkommen til Aflønnede Hjerner. Det er programmet, hvor vi interviewer akademikere, forskere og professorer for ligesom at tjekke, om de virkelig er kongerigets klogeste mennesker, hvorvidt det er tilfredsstillende at bruge et helt liv i søen på det ukendte, og om de overhovedet kan finde ud af at tale om mere normale ting eller snakke. Dagens gæst, han er lektor på Instituttet for Kunst og Kultur herude på det humanistiske fakultet bag os. Hans primære forskningsområder, de lyder som engelsk litteratur, specielt inden for satire, ny dansk litteratur, ny skandinavisk poesi, italiensk litteratur, særlig renaissance, amerikansk poesi efter 1960. Men for nyligt så forsker han mere aktuelt i den utopiske genres historie, foruden de mere utopiske impulser i de sidste 30 års litteratur. Derudover så har han et ekstra job, et sidegig, som faktisk er meget sejt, da han nemlig er anmelder for Information, hvor han også i dette herrens coronaår har udgivet bogen 2040 sammen med to andre kritikere om begivenheder i dansk litteratur i de seneste 20 år. Videre så har han også tilbage i år 2016 udgivet bogen Vidnesbyrd fra velfærdsstaten, hvor han kortlægger litteraturens dom over velfærdsstatens og dennes relation med den enkelte borger. Endelig så er han nogle gange aktiv på Twitter. Han har været min underviser en kort overgang, og så har han en ret svedig musiksmag, som I kommer til at nyde godt af i den næste time. Så velkommen til dig, Tue Andersen Nexø. Tak skal du have. Og tusind tak, fordi du fandt tiden til ligesom at komme ind. Ja, men selvfølgelig. Forbi. Lad mig allerførst spørge dig, hvad er det allerbedste og det allerværste, eller værste ved at være forsker? Det bedste, det er at tænke og skrive, vil jeg sige. Altså, og ligesom tænke, okay, nu der er et eller andet her, som ingen rigtig har formuleret før, og ikke har tænkt over før. Der er noget, som man kan sætte sammen på en ny måde, en eller anden idé om, hvad det var, der foregik i fortiden. Og sådan. Og det kan også være, man læser pludselig en historisk kilde, som man ved, der ikke er særlig mange, der har kigget på før. Pludselig kan man bare se, der er alle mulige nye ligesom spor og idéer, der åbner sig, fordi man læser det her tusse gamle mærkelige dokument. Ikke? Det synes jeg er klart er det sjoveste. Det værste, det var også det, du spurgte om. Ja, præcis. Altså det værste... Er det at undervise? Nej, altså det værste er at læse eksamensopgaver, hvis man tager det hele. Ikke? Det synes jeg virkelig er hårdt, når man får 25 opgaver om det samme, og en af dem er rigtig god, ikke? Og resten er sådan... og det kan godt være virkelig hårdt, og man går og sukker over det. Og så er det også slemt, når man nu har fået de her gode idéer, og man ved, hvad man gerne vil skrive, så skal man jo læse hele eller store dele af sekundærlitteraturen op. Ikke? Og det kan godt være meget barskt, ikke? Fordi den er stor, og det kan tage et halvt år. Altså det kan simpelthen tage et halvt år i en tid at læse et eller andet sekundærlitteratur. Eller til en given artikel eller sådan noget. Ikke? Og meget af det er... irrelevant, men man bliver nødt til at læse det for at vide, at man synes, det er irrelevant. Ikke? Ja, ja. Og det kan være rigtig frustrerende. Tror du, at vi i det næste segment, eller mere specielt du, kan overbevise vores seere om, at det er ikke kun smart at bruge 5 år på at læse litteraturvidenskab, men også at bruge et helt liv på ligesom at beskæftige sig med litteraturen? Altså, jeg ved ikke selv, om jeg synes, det er smart. altså, hvis man gerne vil være smart og være det i en fart, så skal man i hvert fald ikke læse litteraturvidenskab, men det kan være, at det er sjovt, og det kan være, at det er berigende, og det kan være, at man får et godt liv ved at beskæftige sig med litteratur, altså et liv med masser af sjove og mærkelige oplevelser, og hvor man også laver ting med en masse sjove, spændende mennesker og sådan noget, ikke? Så... smart, det har jeg aldrig tænkt, men sjovt, det vil jeg gerne gå med til. Det glæder mig til at gå lidt mere i dybden med. Vi skal dog også igennem de her 4 sange, som jeg har bedt dig om at tage med i dag. Igen så er det en sang, der minder dig om din tidlige studietid. Det er en sang, du kan koncentrere dig til og ligesom arbejde til. En sang, du hører meget for tiden, og så endelig måske en sang af ældre dato, som du mener, alle mennesker bør kende på en eller anden måde. Den første, en sang, som du lyttede til i din tidlige studietid, har du lyst til at introducere den? Ja, altså her skal jeg jo måske sige, at jeg startede på litteraturvidenskab her på Københavns Universitet i 1994.
det var nogle andre bygninger, og det var også lidt en anden kultur, altså en lidt mere kaotisk kultur, eller anarkistisk kultur, der var som studerende. Så de fleste af os havde nøgler til universitetet. Eller mange af os havde i hvert fald. Så vi kunne ligesom låse os ind, og vi holdt nogle meget ofte ret store fester, fordi alle vidste, at de der gamle bygninger skulle rives ned. Og så det, jeg meget kan huske fra min tidlige studietid, altså som jeg synes var fantastisk, det var faktisk at danse rundt til fester til Pulp's Common People. Den kommer her. Det var Pulp med Common People. Tak fordi du mindede os om den, Tue. Hvad hedder det? Nu skal vi snakke om din personlige vej til ligesom at blive akademiker. Jeg vil kort tænke mig, at du snakkede lidt om, hvornår det ligesom skete, og om det var noget, du aktivt gik efter, og hvorfor det ligesom blev i litteraturvidenskab. Nu sagde du lige, du selv læste inden da, så det giver jo god mening. Men... Altså, jeg skal måske starte med at sige, at jeg kommer fra en familie, hvor det er rigtig almindeligt at ligesom gå på universitetet, og altså begge mine forældre er universitets, var, nu er de pensioneret, men universitetslektorer og professorer, okay. Ikke? Inden for de våde fag, men alligevel. De våde fag? Altså medicin og, kemi og sådan noget. Ikke? Så de våde fag, fordi man arbejder i laboratorier. Ja, så er det har jeg gjort. Jo, det kalder man de våde fag, og vi er på de tørre fag. Okay, men så på den måde var det ikke fremmed for mig, og det tror jeg betyder noget. Altså, jeg troede egentlig, da jeg kom ud af gymnasiet, at jeg skulle lave teater. Og så brugte jeg et år på at være volontør og militærnægter på teater og fandt ud af, at det, jeg kunne faktisk ikke særlig godt med skuespillere. Nå, med skuespillerne. Skuespillerne, ja. Og sådan jeg synes, det var alligevel ikke. Og så undervejs i det år, jeg har altid læst utrolig mange bøger, og været enormt glad for at læse. Så tænkte jeg, okay, så bliver det litteraturvidenskab, uden egentlig at vide så meget om præcis den uddannelse, men det føltes meget rigtigt. Og da jeg så startede der, så var det meget, altså der gik en uge, og så vidste jeg ligesom, det var det rigtige sted, og det var de rigtige mennesker, og de rigtige, sådan, den rigtige, en fed overgang, fantastiske mennesker og sådan noget, ikke? Så det var meget hurtigt, og så, det kan sådan skifte lidt fra periode til periode, men den årgang, jeg gik på, og de årgange lige før og efter, der var der i virkeligheden sådan en ret stor gruppe, som var enormt fagligt ambitiøse, og hvor det var ligesom, det galt ikke så meget om at få de højeste karakterer, det galt om at få udgivet sine opgaver, som er akademiske artikler, mens man studerede. Ja. Det var ligesom målet for de fleste af os. Det galt om at få skrevet speciale, som udgives som bog og sådan noget. Og det var der en del af os, der gjorde. Og det var ligesom, fordi der var altså en gruppe, som var ret sådan, fra starten jeg bare synes det var fedt ambitiøs. At arbejde med det her, og var enormt ambitiøse. Og så var det ligesom, så gled det bare ligesom selvfølgelig. Okay. Så galt det om at få en PhD, og så galt det om at komme videre. Og jeg kan også se, at vi er alligevel, måske 8-10 for den årgang. Så på den måde en generation eller en årgang der? Ja, men der er også andre årgange der. Det er ligesom, det kommer i bølger, og så er der nogen, som virkelig, så er der nogen, og det noget af det, som det viser for mig, det er, at man er ligesom, man er tit ambitiøs i grupper. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, man skal ligesom have et miljø omkring sig, hvor det er fedt at gøre det, og hvor man gider at snakke med hinanden om det, og hvor man kan ligesom, kan blive anerkendt for det også på en eller anden måde. Sådan, det er ikke sådan noget, det er ikke så fedt at være ambitiøs helt alene. Vel? Nej. Og så det er også bare, at man ikke får bygget den her kultur op, vi skal bare lige bestå den næste eksamen. Nej. Hvor det sjove er, og det som der jo også lå i det, det er, at fag som litteraturvidenskab, og sikkert også filosofi og en række andre humanistiske fag, hvis man tror, man ligesom er ambitiøs, fordi man siger, jeg læser pensum, så kommer man ligesom ikke rigtig nogen vej. Man skal ligesom have drive, der er et andet end det. Og det var lettere at have dengang, fordi man altid bare kunne forlænge sin studietid med et halvt år, eller sådan noget, uden at være følt over en eller anden pisk i nakken, og sådan noget, ikke? Men det er også noget, som ligesom kræver en kultur omkring en, hvor man gider at læse hinandens opgaver, og ligesom snakke med hinanden, og man ligesom kan bruge fredagsbaren til at feste i, men jo også til at nørde helt ud over et eller andet, og diskutere et eller andet, og sådan noget, ikke? Og den der kultur, som der var, den befandt jeg mig enormt godt i, og det er virkelig. Og den skubbede dig lidt hen imod op. Ja, så blev det ligesom naturligt sådan. Så tænkte man, det vil jeg gerne have i fortsætter, ikke? Og hvordan? Så var jeg naiv nok til at tro, at det gjorde den, hvis jeg bare blev forsker, ikke? Var det, præcis. Var det ligesom prekært dengang? Altså forstået på den måde, at det er jo ret svært i dag at få en ja, det var også svært dengang. Ja, det var det. Okay. Det var, altså det store hurdle var og er, er der flere hurdles, men den store hurdle dengang især var, overgangen fra kandidatstuderende til PhD-studerende, okay. Ikke? Og der var vi,
altså der var det også dengang, at der var, du ved, 100 ansøgninger til 3 stillinger og sådan noget, ikke? Ja. Så jeg var heldig at få et af de her, og jeg siger heldig, fordi ikke fordi jeg ved, der var nogen, der var bedre end mig eller sådan noget, men fordi det har altid været sådan på litteraturvidenskab, eller det, og det kan jeg også se nu, når jeg sidder på den anden side, at der er 100, der søger. Ja. Der er 10 af dem i hvert fald, hvor man kan sige, de er bare skide gode, og der er ikke noget at komme efter, de har lavet et originalt projekt og sådan noget. Hvad der gør, at man går fra de 10 til de 2, som så får den, det er sådan lidt... Er det, hvad der er moderigtigt at snakke om? Ja, det kan nu skifte sådan, der kan være, det kan skifte lidt fra år til år, vil jeg sige. Altså, så kan der være, at man siger, at vi har brug for, at der er nogen, der ligesom ved noget om det her på instituttet, ja, eller det her, det passer ind i, godt ind i det her forskningsprojekt, eller alle, vi har lyst til at prøve at få nogen ud, ind fra udlandet for at, ja, se, hvordan det er, eller omvendt, vi vil gerne styrke noget her. Det kan også være, lige nu bliver det uddelt på institutniveau, så det kan også være, at de sidste år fik dem fra litteratur. Okay, ja, det er rigtigt. Nu skal vi altså sørge for, at der også kommer nogen på teater, og sådan, ja, så der er alle mulige andre ting. Og jeg, det synes jeg ikke, der er noget odiøst, nej, i, fordi der er ikke nogen... Man kan ligesom sige, her er der nogle virkelig gode projekter. Der er ikke nogen sådan objektiv måde, man kan sætte, om den her skulle have 99,8, og så skulle den her have 99,6 eller sådan noget. Sådan fungerer det ikke. Nej, de er sådan, nogenlunde lige gode, det er ikke til at afgøre på forhånd, hvad for net, der er det bedste, eller, ja, kan blive den bedste afhandling. Og så må man ligesom, der skal jo træffes et valg. Ikke? Så, men det var også svært dengang. Ja. Forskellen fra dengang til nu, er nok især sådan noget, som at dagpengereglerne er blevet meget strammere. Okay. Altså, så det var ikke unormalt, at man gik på dagpenge et halvt år, mens man skrev sin PhD-ansøgning. Mm, okay. Man kunne ligesom komme på dagpenge imellem ansættelsen, når man havde de der overmålsansatte. Det, ja, var, ja, meget sværere. Ja, dag, ja, ikke? Bestemt. Så det er en forskel. Det er nok også lidt sværere nu, men det skifter også hele tiden. At få fast stilling på universitetet. Altså det virker som om, at det er lige nu nede i en bølgedal, hvor, ja, det har været, præcis, rigtig svært i 5 år. Jeg skal for eksempel interviewe nogen senere, som netop er i den situation, altså, ja, venter på deres PhD-stilling eller sådan, ja, en postdoc, ja, ja, der bliver godkendt på det. Ja. Ja. Og det er en forskel, at det, men der er ikke så meget en forskel, som er ligesom, det er mere noget, det går sådan i bølgedal, og det, ja, har lidt sådan, ketchup-agtigt, så pludselig bliver der ansat måske 2-3 på en afdeling eller institut, og så kan der gå 10 år, før der bliver ansat nogen, ja, igen. Ikke? Og desværre så er ligesom de politiske vinde sådan, og de er så uforudsigelige, så det kan ligesom, det har vist sig enormt svært at fordele det jævnt ud over en periode. Så kan der være en generation, hvor der bare ikke er en stilling til nogen. Ikke? Altså, ja. Og jeg var heldig og var der på et tidspunkt, hvor jeg blev hængende, så der var en stilling til, ja, mig. Bestemt. Nu er du jo lektor. Kan, ja, du ikke lige både forklare, hvad det betyder sådan i hierarkimæssigt, men, ja, også om det ligesom tillader dig større frihed i forhold til det, du gerne vil du ved, skrive om, ja, og forske, ja, i? Altså, man kan sige, at der er flere forskellige sådan cut-offs, eller, ja, eller ligesom skel i universitetssystemet. Ikke? Det første vigtige skel er bevægelsen fra at være kandidatstuderende til at være PhD-studerende. Det er, fordi PhD-studerende er jo ikke studerende længere, de er jo faktisk ansatte og på en måde at betragte for mig som kolleger. Ikke? Ja. Det kan godt være, at de skal have en vejleder til deres projekt og sådan noget, men de underviser de studerende, de sidder med ved frokostbordet, ja, de har kontorer, og de får løn og feriepenge og sådan noget. Så det er den første ligesom, skift der, det er, hvor man går over til at blive ansat og del af et forsker- eller lærerteam. Ikke? Og så er der efter PhD'en, er der en række andre ansættelser som postdoc, som er sådan nogle overmålsansættelser, som man får 1-2 år, typisk fordi man har fået nogle eksterne penge, okay, man har fået penge udefra til at forske i et eller andet. Og så kan man få det, der hedder blive adjunkt, det som nu hedder tenure track, som er ligesom en overmålsansættelse med mulighed for fastansættelse. Så den næste store hurdle fra det er PhD, altså hele det her sådan juniorforskersegment, ja, som tit sidder i ret usikre stillinger, ja, og ligesom skal hoppe rundt og skal bevæge sig fra universitet til universitet, det er så at blive lektor. Og det, der kendetegner lektoren, er, at man er fastansat. Altså, der er ikke nogen slutdato på min stilling. Det er meget svært at fyre en lektor. Altså, okay. Og så har man en stilling, hvor som formelt hedder halvt undervisning, halvt forskning, ja, cirka. Ikke? Og der er ikke nogen, der sådan på den måde kan sige, hvad jeg skal forske i. Okay. Det er klart, at man har samtaler med sin leder om, hvad man laver, og sætter frugtbart ud og sådan noget. Men der er stigende grad
en forventning om, at man laver eksterne fondsansøgninger og, okay. og sådan noget. Ikke? Så man ikke bare sidder og nørkler med sine egne ting, men indgår i en række samarbejde. Ja. Ja. Ja, helt sikkert. Kan du ikke også lige fortælle os lidt mere om din aktuelle forskning? Altså, du, jo. Den utopiske genres historie og ja. Utopiske impulser. Det ja. Lyder mega spændende. Ja. Lidt sci-fi-agtigt for ja. Folk, der måske ikke er med i litteratur. Ja. Ja. Altså, utopier er jo både, kan man sige, det er jo en genre, som har et bestemt startpunkt. Man har jo en bog, Thomas More's Utopia, som bliver udgivet i 1516, altså i renaissancen, ikke? Og ligesom laver formatet for den her genre, som ligesom er fortællingen om den her fremmede land, eller den fremmede ø, hvor det fælles liv organiseres efter nogle andre principper, end dem, som hvad skal man sige, man ser i forfatteren samtidig, eller yeah. i samtiden, ikke? Så det er ligesom, og som er skrevet for at danne en kontrast til samtiden, kan man sige, ikke? Så det er en tekstform eller en genre, som ligesom artikulerer drømmen eller forestillingerne om at leve sammen på andre måder, yeah. og typisk leve sammen på andre måder, som er bedre måder end dem, altså der er en klar normativ, ligesom, forestilling om, at utopien artikulerer det bedre samfund, yeah. eller i hvad. Og den har så udviklet sig på alle mulige måder, og det er fuldstændig rigtigt, at en af de vigtige utopiske strømninger i det 20. århundredes litteratur, det er i virkeligheden inden for science fiction, ikke? Ja. Hvor man ikke længere får, Thomas More, han skrev som om, at der fandtes en ø ude i Stillehavet, som man ingen andre havde opdaget, og så kendte han en, der havde opdaget den. men nu så er det jo meget mere at projicere ting ud i ja. Fremtiden, ikke? Og så forestiller man sig alternative samfund, som ikke bare alternativ for så vidt som at, ved, man, nu kan man flyve hurtigere end lyset, eller sådan, eller, men jo også kan være alternativ på alle mulige andre måder. Den kendteste eksponent for det er nok hende, den sci-fi forfatter, eller den forfatter, der hedder Ursula K. Le Guin, som har skrevet nogle meget sådan klassiske, utopiske, måske utopiske sci-fi værker, det der hedder The Dispossessed, altså, ja, hvad skal man oversætte det med til på dansk? Udstøtte, tror jeg, den hedder. Ja, men det, ja, altså de afstøtte eller udstøtte, ja. Dem der, eller, men det kan også betyde dem, der ingenting ejer, ikke? Og et værk, som hedder The Left Hand of Darkness. Og det ser det sidste, altså de er begge to utrolig interessante, men det sidste er interessant, fordi det peger på den her idé om, man kan forestille sig alt muligt. Det her, der forestiller hun sig et samfund, hvor det at have et køn er noget, der sker for mennesker, en gang om måneden, ligesom man har menstruation, ikke? Og så kønner man ud, så den fra måned til måned forskelligt til mand okay. eller kvinde, alt efter hvad for en konstellation man er i. Ja. Og så er spørgsmålet, hvad vil der ske i et samfund, hvor kønsrollerne, sådan helt kropsligt på en måde, ikke er fastlagt? Ja. Hvad betyder det for et samfund? Hvilke samfundsstrukturer vil der ja. Opstå rundt omkring det? Og hvad er det for et andet, og på en måde bedre liv, som det giver rum til? Ikke? Ja, det er jo en flippet tanke, ja, bestemt. Men det var sådan noget, litteraturen kan. Ja, ja, altså. Ja. Og mit eget bidrag, eller det, som vi sidder og arbejder med lige nu, er, som man kan høre på det her med science fiction, så noget af det, der er sket med den utopiske genre med utopier, og den måde, man har tænkt over utopien, er, at man har tænkt på det som noget, der træner vores læserens mulighed for at tænke en mulig fremtid. Mm. Fremtiden kunne være anderledes end nutiden, ikke? Så der er ligesom en meget stærk tradition for, at man siger, utopiens, hvad skal man sige, kulturelle funktion er at vække menneskets mulighedssans. Ikke? Men hvad sker der så med den utopiske genre, når vi lever i et tidspunkt lige nu, hvor det er som om fremtiden er lukket for os? Ikke? Hvor de, ligesom, vi kan hverken forestille os, at verden bliver bedre, nej. Det er ligesom Fukuyamas tese om historiens afslutning, men det er jo også det, der lidt der ligger i den økologiske krise, ja, på sin vis også i finanskapitalen og sådan noget. Vi kan ikke forestille os, hvad der skulle til for at gøre verden til et bedre sted. Ikke? På den anden side, så er der en stigende grad en fornemmelse af, at nutiden heller ikke er holdbar. Vi kan ikke fortsætte med at gøre tingene, som vi gør lige nu. Men hvad gør det? Så er det ligesom om, det er sådan to ting, der gør, på den ene side føler man, at vi har behov for utopier, yeah. vi har behov for de her forestillinger, på den anden side er vi ude af stand til at forestille os troværdigt, at fremtiden skulle være anderledes. Og hvad betyder det så for den utopiske genre? Hvilke forandringer foregår der i de måder, litteratur og kultur ligesom, gør brug af utopiske billeder? Ikke nødvendigvis skriver utopier, men ligesom
som momenter i en roman kan der være et øjeblik, hvor man ligesom ser glimt af en anden måde at leve sammen på, ja, eller sådan noget. Ikke? Og så, nogle gange slår det vel også over i dystopier? Ja, så kan det være dystopier også. Altså, det har der været en ret stor interesse i forskningen, den dystopiske genre. Men jeg er mest optaget af dystopier, må jeg sige, fordi jeg er også optaget af forestillingen om litteraturen som noget andet end det, der bare kritiserer det bestående. Ja, okay. Men hvad sker der? Det vi er så vant til at tænke på, en samfundsorienteret litteratur er en litteratur, der kritiserer det bestående. Hvad sker der, når litteraturen begynder at vende sig om, og i stedet for begynder at fantasere om det bedre? Ikke? Ja, helt bestemt. Tusind tak for det. Ja. Vi skal høre mere om dit arbejde senere, og din måde at bruge litteraturen på i forhold til samfundet. Vi skal dog også igennem de her, hvad hedder det, musiknumre. Og det andet spørgsmål, det var den der sang, du ligesom kan koncentrere dig til, arbejde til. Kan du huske, hvad du valgte der? Ja, altså det er jo Bill Callahan, som er sådan en amerikansk, jeg vil sige, nu skriver han jo sådan noget amerikaner nærmest, ikke? Men som jo også har spor, synes jeg, i sådan noget prop-rock-tradition, ja, i virkeligheden, ikke? Så hvor det ligesom, man repeterer de samme små greb igen og igen og igen, så det får sådan noget næsten meditativt over sig. Okay. Og så har han jo, altså jeg mener jo, han er lidt ældre end mig, han er min generation, Stanley Cohen, han har en helt fantastisk dyb stemme, ikke? Virkelig lækker, altså. Og det, nu har jeg valgt et nummer, jeg tror det er det, der hedder 747, yeah, men altså, hans plader i det hele taget, det er jo ikke sådan, at jeg vil have et nummer. En opfordring til serien. Ja, det kan man høre, men jeg synes, de der plader, især, han har lavet en plade, der hedder Shepherd's Welcome, som det her også kommer fra, som er en fantastisk plade. Den hører vi her, og det er måske en sang, du læser til, skriver til, eller er der mere? Læser og skriver. Okay, ja, det kan du gøre. Ja. Jeg glæder mig. Det var Bill Callahan med, 747. Ja. Hvad hedder det? Nu er vi faktisk, eller inden vi skal ligesom videre til at snakke igen om de mere seriøse ting, dit forskningsarbejde, så har vi den her lynrunde, hvor vi ligesom tester, om akademikere både kan fatte sig i korthed, men også for at høre lidt mere om deres personlige liv. Igen, du svarer, som du har lyst til. Første spørgsmål, det er, tjener du nok penge? Ja. Godt. Det synes jeg. Det er jeg glad for. På din vej. Ser du nogle tv-serier for nylig? Og hvis ja, hvilken er det så? Er du optaget af? Jeg ser en del tv-serier faktisk, hvis jeg kommer afsted med det, og hvis jeg har tid til det, men jeg er tit også meget skuffet over dem. Altså, så er jeg lige kendt til The Wire, ja, kan sige, som jo bare ligesom er guldstandarden. Ikke? Jeg har fået at vide af mine vejledere, at jeg skulle se The Wire. Jamen det synes jeg også, du skal. Ja, ja. Det er den bedste tv-serie, der nogensinde. Det bør I også, ja. Okay. Så det kan man lige så godt bare sætte sig ned og gå i gang med. Det er 60-70 timers fjernsyn. Det, ja. Hvad ellers er mere nutidig? Eller begår du det? Ja, men hvad har jeg set? Så jeg har set den der, noget af den der Lovecraft Country, som jeg er virkelig skuffet over. Ja. Så jeg en serie på Netflix for et par måneder siden, som jeg synes, som hedder Hajigiri, tror jeg, som er sådan japansk-engelsk koproduktion. Den var fed. Ja. Og i det hele taget, så mit bedste råd, når man ser tv-serier, det er at lade være med at se de amerikanske, men at se de engelske og de asiatiske. Ikke? Altså, der var en fantastisk koreansk middelalder zombie-serie, som er The Kingdom, tror jeg, den er ret fed. Altså. Men Hajigiri var virkelig fed, og havde et helt utroligt opening shot med sådan jump shot, hvor man hopper 6 timer i tid, ligesom helt uventet, og så bare, man troede, man var i en slags situation, og så er man i en helt anden slags situation. Det er meget fedt lavet. Fantastisk. Hvis du skulle vælge mellem de her to forfattere, hvilken en vil du så vælge? Vi snakker om Jane Austen og Ursula K. Le Guin. Jamen, så vælger jeg Jane Austen. Altså, kan du sætte to ord på? Jamen, altså, Austen er jo, folk tror jo, fordi de har set filmene, som også er fine, at Austen, det er sådan noget med sød kærlighed og solnedgange og kyskekys og sådan noget. Men hun er jo simpelthen den hårdeste og mest brutale forfatter, når det kommer til at ligesom sætte sin skikkelse på plads. Okay. Altså, hun er jo berømmet litteraturhistorisk, fordi hun udvikler den ironiske alvidende fortæller til ligesom til perfektion, okay, ikke? Som den, der for alvor perfektionerer det. Og altså, hvis man begynder at læse efter, hvordan bipersonerne bliver karakteriseret i hendes bøger, og hvad der egentlig står om dem, så er det så elegant, og det er så sylespidst, ikke? Og det er så
brutalt, altså. Så det synes jeg, og så har hun jo bare det lækreste engelske sprog, altså, så, og jeg synes hun er en fantastisk forfatter, ikke? Og folk, fordi man har set filmene, og fordi det handler om unge kvinder skal gifte, så vil alle drengene ikke læse hende. Man går virkelig glemmer meget. Det er modtaget. Skal du, Tue, begraves eller kremeres? Jeg tror, jeg skal kremeres. Tror du nogensinde, at det vil lykkes vores menneskeart at løse klimaforandringsproblemerne? Det kommer an på, hvad du mener med at løse. Ja, det havde jeg godt nok ikke lige forberedt et sidste. Jeg er en af dem, der tror, at New York er væk om 100 år. Ikke? Okay. Og store dele af ligesom, du ved, de kystnære områder i Danmark og sådan noget. Men det kan jo godt være, at jeg tror til gengæld nok, at der skal være et Danmark og sådan noget, ikke? Det er bare et meget anderledes Danmark, og det er på nogen måder et fattigere Danmark, ikke? Men jeg er ikke gået væk fra den der, en overgang havde det sådan, klimakrisen, det er en eksistentiel trussel, og samfundet bryder sammen og sådan noget. Det tror jeg. Ja, mit andet spørgsmål, det var, eller det næste, om regeringen ville formå at fikse det, men det... Nej, det tror jeg ikke. Det håbede jeg virkelig, da Mette Frederiksen blev valgt, og der var det her skift fra blå til rød blok, men der er jo ingenting, der tyder på, at de tager det alvorligt. Er du i familie med Martin Andersen, ikke? Det er min oldefar. Ja. Ja. Og godt ved, at vi fik svar på det, fordi det havde vi nogle spørgsmål om inden. Ja. Udover det, så er du vel også fan af ham, det må vi lige få med. Ja. Og jeg har ikke læst ham i de sidste år, altså det er jo sådan lidt, jeg har aldrig nogle gange spørger folk, skal du ikke skrive en artikel eller en bog om ham, så det har jeg ingen ambitioner. Nej, det vil være lidt ondt. Kan du dog fortælle om en anden bog, du har en skønlitterær bog, som du har tænkt meget på de sidste par uger? Jeg ved, du er jo også anmelder, som vi skal snakke om lige lidt, men... Altså, jeg har et par bøger, som jeg rigtig glæder mig til at læse. Lad os høre dem, Og den ene er Caroline Albertine Miners nye bog, hvad hedder den, Hummerens Hjerte, tror jeg nok. Ja. Og så Malte Tellerups Hedeselskabet. Ja. De begge to, dem har jeg købt, og dem glæder jeg mig rigtig meget til at læse. Så det tror jeg, det er måske dem, jeg har tænkt mest på. De sidste par bøger, jeg har anmeldt, har ikke været sådan, du ved, der er nogle af dem, der har været okay, fint nok, og nogle af dem, der har været rigtig dårlige, men der er ikke nogen af dem, som jeg virkelig har været overkøbt. Nej, okay. Tror du, at litteraturen kan hjælpe en ung mand eller kvinde med at blive mindre bange for at dø? Måske. Altså, det synes jeg... Jeg tror, man skal passe på med at tale om litteraturen i ental, og måske også unge mænd i ental på den måde, eller, man sige. Altså, for nogen vil der jo, altså den rigtige bog på det rigtige tidspunkt, men jo også det rigtige stykke musik på det rigtige tidspunkt, eller den rigtige film på det rigtige tidspunkt. Kunst. Og sådan noget. Ja, kunst, men den rigtige fodboldkamp. Men altså, jeg tror... jeg tror meget hellere, man skal sige, at der er en masse rigdom og en masse oplevelser i litteraturen, og også i de andre kunstarter, men for mig måske især i litteraturen. Og præcis, hvad de gør ved det enkelte menneske, det kan være ligesom, det kan man ikke sige noget med sikkerhed om. Altså, jeg er lidt skeptisk over for den her idé om, at litteraturen har sådan en terapeutisk funktion, eller skal have det, altså... litteratur kan også bare være noget, der ligesom får ens hjerne til at koge, havde jeg sagt, eller sætter ligesom et eller andet i gang, eller får hornet til at rejse sig, eller sådan noget. Og så er det det, ikke? Altså, det synes jeg ikke, man skal det er sådan lidt underligt. Noget eller det er i hvert fald et underligt krav at stille til bøgerne, ikke? Ja, bestemt. Den næste sang, det er en sang, som du hører meget for tiden. Ja. Og der valgte du noget meget nymodigt. Ja. Rap, kan man sige det? Ja, noget hiphop. Ja, nå, hiphop. Ja. Og det er ellers ikke en genre, jeg gør det så meget i. Hiphop, altså det er sådan lidt af og på, men normalt ender jeg tilbage i Beastie Boys. Altså, ja, okay. Men jeg synes, det her var en ret fed plade, og ret sjov. Jeg kender ikke andet til ham end den her plade, som det her nogen kommer fra. Det er en, der hedder Draco the Ruler. Han er sådan en, åbenbart en gangsterrapper fra LA, som har siddet i fængsel de sidste par år. Og så derfor så har han lavet en plade, hvor han har ligesom rappet ind i de her amerikanske fængselstelefoner, ikke? Som man kender fra utallige film og tv-serier, som jo er en ret utrolig ting, fordi det handler jo om, altså baggrunden for det er, at store dele af fængselsvæsenet i USA er privat, så de bliver drevet for profit.
derfor så ejerne af fængslerne, de har alle de her udenomsting omkring det at have folk fængslet, det skal de tjene penge på. Yeah. De skal blandt andet tjene, de styrtende med penge på, at folk skal ringe ind og ud af fængslerne. Altså det er enormt dyrt. Og det er enormt dyrt for fangerne, det er enormt dyrt for deres pårørende, der skriver ind til. Det er en helt enormt dyrt, det er enormt dårlige forbindelser og sådan noget. Men han sidder altså i fængsel, og så har han så lavet en plade, hvor han har valgt, at man kan høre, at det foregår på de her telefoner, og så kan man en gang imellem høre, at han de siger, thank you for using GTI, som er det her selskab, som de bruger i det fængsel, han sidder i. Og det er jo også sjovt, fordi hvad laver en gangsterrapper? Han er jo ikke ude på gaden, han er i fængsel, ikke? Så må han kommunikere på den måde. Så synes jeg også, at den er enormt sjov, fordi altså, det kan godt være, det er mine fordomme om hiphop, som kommer til udtryk her, men det er som om, hiphop har en meget, i mine øjne, enormt primitiv idé om, hvad velformuleret er, synes jeg. Ja. Som er sådan noget med, at det skal være enormt mange ordspil, og det skal være sådan enormt meget, sådan, du ved, indviklet indring. Det er sådan noget det M&M-agtigt, inkarnation af det. Klar. Og det synes jeg, det har jeg altid tænkt, det er en utrolig kedelig idé om, hvad det velformuleret er. Men Draco the Ruler, det går ligesom den modsatte vej, så han gentager hele tiden de samme ord, altså på sådan en måde, som er sådan anti-ekvilibristisk næsten, ikke? Sådan, så i det her nummer, der siger, så alle sætninger starter nærmest med tell you the truth, og så siger han det bare det igen og igen, så bliver det den gentagelse, som sangen er bygget om på, i stedet for at have enderimet og indrimet og den slags sådan indviklede, sofistikerede sang. Det synes jeg faktisk er forfriskende og fedt. Så, Og sangen hedder jo også tell you the truth. Ja. Den kommer her. Det var Tell You The Truth af Draco The Ruler. Du lytter til Aflønnede Hjerner her, hvor vi har besøg af Tue Andersen Nexø. Vi skal lige huske at bede jer om at like vores side på det lille hjerte ned under livestreamen, så I kan blive ved med at følge med i T-radioen. Tue, i de sidste mange år, der har politikerne generelt fået lidt kritik for at opføre sig mere som influencer, end folk, der ligesom har vores velfærdsstat i hænderne, og som måske foretrækker nogle mere simplistiske one-liners frem for en oplyst samtale om vores komplekse virkelighed. I den sammenhæng kunne man måske tro, at universitetet og forskerne kunne blive brugt mere som en ressource, det ligesom i den her form for oplyste samtale. Så mener du ligesom, at den enkelte forsker og universitetet som institution har et ansvar for at gå ind i den her samtale? Nej, det mener jeg i hvert fald ikke den enkelte har. Det er ikke sådan, så alle skal gøre det eller sådan noget. Nej. Altså, jeg vil sige, det er jo ikke sådan, så det humanistiske fakultet her i København bedst. Det er jo ikke sådan, så der er mangel på lektorer og professorer, som deltager i den offentlige debat i en bredere offentlighed på forskellige måder. Ikke altid i ligesom direkte politiske diskussioner, men så ved at holde foredrag og ved at skrive i aviserne, som jeg selv gør, på alle måder, ved at holde kurser på Folkeuniversitetet og sådan noget. Så jeg synes, der er en ret stærk tradition for, at man på en eller anden måde også ser sig selv som offentlig intellektuel, når man er ansat her. Ikke nødvendigvis offentlig intellektuel i den der Carsten Jensen-tradition, eller den, der ligger inden ham, den der Zola-tradition, hvor man siger Chacuz og indklæder verden og sådan noget. Men sådan i den der, vi sidder med en masse kulturhistorisk viden, viden om alt muligt, og den skal vi selvfølgelig formidle ud. Det synes jeg sådan set, det bliver gjort ret meget. Ja. Altså. Men jeg synes ikke, der er en forpligtelse til det. Jeg synes, når jeg tænker over universitetets rolle i samfundet, så har jeg tit, er jeg begyndt at tænke det på en lidt anden, måske lidt mere voldsom måde, hvor jeg siger, hvordan kan det være, at vi forestiller os, at universiteter nødvendigvis skal være knyttet til nationalstaten? I Danmark har vi jo et system, hvor Københavns Universitet og universiteterne jo nærmest 100% er finansieret af nationalstaten, ikke? Og der er nogle små, bitte indkomststrømme andre steder fra, men de er altså ikke særlig store. Formelt er vi jo selvejende institutioner, og måske burde det langsigtede mål for universiteterne være simpelthen at løsrive sig fra sin økonomiske afhængighed af nationalstaten, fordi der er ikke noget, der tyder på, at nationalstaten har de samme vidensmål, som universitetet bør have. Altså der er en langt mere instrumentaliseret forestilling om, hvad vi skal bruge viden til for nationalstaten, så der er også en langt mere instrumentaliseret forestilling om, hvad vi skal bruge de studerende til, altså hvad skal universiteten om, det skal uddanne folk, der kan arbejde i Danmark, ikke? Men måske er universitetets opgave ikke at uddanne folk, der
til arbejdsmarkedet, men bare uddanne folk til at blive så kloge som muligt. Ja. Er det det, man ser i USA? Altså, det er jo, det er jo, i det er jo ligesom det elite-modellen i USA. Ikke? Mm. Det er jo ikke modellen for de her public universities. Og den har også en masse bagsider, men jeg tror bare, det er vigtigt, så jeg vil ikke sige, det er noget, jeg har afklaret med, men jeg tror, det er vigtigt ligesom hele tiden at huske på, at den måde, vi har organiseret det på i Danmark, den er ikke naturnødvendig. Nej, nej, nej. Og det er heller ikke sikkert, at det er den bedste, der findes. Vel? Så det er værd at hele tiden at have. Måske ville det være bedre, hvis Københavns Universitet på en eller anden måde fik opbygget en kapital, altså en fond på nogle milliarder kroner, og derfor, hvis de politikerne opførte sig for åndssvagt, og hvis bare for meget sagde, vi undlader at optage studerende et år. Ja, ja. Det har vi råd til. Ja. Nu strækker vi i går, så vi undlader, fordi vi synes simpelthen ikke, at ståsatsen er høj nok til, at vi kan gennemføre en undervisning, vi kan stå ud. Og så må man jo fra politisk hold finde ud af, om man synes, det er vigtigt nok, at den danske ungdom bliver uddannet eller ej. Ja, helt bestemt. Så man ligesom får en eller anden form for bare en lille smule af bevægelsesrum i forhold til det politiske system. Ja, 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 det tror jeg vil være godt både for os og i virkeligheden også for den måde, politikerne så på universitetet. Ja, helt bestemt. Hvad hedder det? Du jo også anmelder på information, ja. Hvilket betyder, at du er en af de her... Der var sådan en undersøgelse af Uniavisen lavet på i år over de 20 mest exciterede, men du ved sådan brugte på den måde. Det er jo ikke kun anmeldelser, du laver. Altså du kommer også med nogle kommentarer, nogle gange information og sådan noget. Hvordan, altså sådan, jeg vil gerne høre, er du ikke bange for at ytre din mening om noget, som ikke kun er uden for dit felt? Nej, altså vil jeg sige, jeg skriver jo stort set kun om litteratur og litteratur. Politik og det litterære felt, ikke? Yeah. Det er jo ikke sådan, at jeg går ud og melder et eller andet ud om arbejdsmarkedsspørgsmål eller sådan noget, så jeg føler egentlig, at jeg er på, men nej, altså det gør, det, jeg har aldrig oplevet, at det var et problem, altså jeg har selvfølgelig oplevet, at folk var sure på mig, fordi jeg har skrevet et eller andet i avisen, ikke? Det hører ligesom med, ikke? Yeah. Men jeg har aldrig oplevet, at universitetet har sagt, hov, dem der lige, eller omvendt, altså at nogen andre har sagt, nej. På en eller anden måde har prøvet at blande det sammen. Så nej, det er jeg ikke. Det må jeg sige. Det er jeg glad for at høre et eller andet sted. At jeg vil også sige, jeg vil heller ikke være, hvis jeg virkelig ville, så vil jeg heller ikke være bange for at diskutere universitetspolitik i offentligheden. Altså, jeg føler alligevel, i hvert fald når man sidder, som jeg gør med en fast stilling som lektor, så hører det sig ligesom, så er der ikke nogen grund til at være bange for det. Nej. Synes jeg. Så der er ikke nogen sådan problem med ytringsfrihed, trykkefrihed, altså på den måde? Det synes jeg ikke. Nej. Altså... Der har jo lige været en masse sager med min kollega Marianne Stissen, som har været ude med en hel masse, i mine øjne, ret meget voldsomme og også altså, uhyrlige udtalelser i pressen og i offentligheden. Ikke? Og folk har vel ligesom været bange for, bliver hun undertrykt, eller bliver hun... Altså, man siger, den ene del for mig er, at hvis du siger ting, der er voldsomme, og som er kontroversielle, og som bruger folk, ligesom ikke bare er uenige, men sådan, jeg kan slet ikke genkende den virkelighed, du taler om, ikke? Som jo er der, hvor hun befinder sig. Så må man jo forvente, at folk siger, nej, det falder tilbage på dig. Ja. Altså, jeg stoler ikke så meget på dig. Jeg betragter det, du siger, med mistro. Jeg har måske ikke lyst til at invitere dig til at holde foredrag et eller andet sted. Nej. Det har jo den type konsekvenser. På samme måde som hvis jeg anmelder en bog og virkelig sabler den ned, så forventer jeg ikke at blive inviteret med til receptionen. Altså, så det er ligesom, den der type af konsekvenser, det hører bare ligesom med i en offentlig debat, som er voldsom. Ikke? Ja, og der er jo ingen, der har troet hende eller andre på deres job. Vel? Altså, og det skal hun selvfølgelig heller ikke. Altså, nej. Og det har vi slet ikke været i nærheden af. Og det føler jeg heller ikke nogensinde, at der er nogen, der har... Der begrænser... Nej. Men det er klart, at der er nogen, der synes, jeg er dum, når jeg siger et eller andet, som de er uenige med, eller synes, mit argument er helt forfejlet, eller jeg er blind for et eller andet. Så det må man jo leve med, altså. Hvad hedder det? Tusind tak. Hvad hedder det? Vi plejer lige i de sidste par minutter at runde, hvad hedder det, vores generation af studerende. Altså, du er jo også underviser på den måde. Ja, ja. Synes du, at du har fat i en god generation lige nu? Er de for dovne? Nej, det er de ikke. De er for stresset, synes jeg. For presset, ikke? Så, altså, forholdene for studerende er jo blevet klart forringet de sidste 20 år. Det må man bare sige. Og det handler ikke så meget om, hvor høj SU'en er. Jeg synes nogle gange, kampene om de studerendes forhold handler for meget om SU. Men det handler om, hvor lang tid har man til at skrive speciale, hvilken fleksibilitet er der, når man skal på praktik.
hvor let eller svært er det at komme ud, hvordan hjælper vi og stiller krav til, at man kan fremme sprog og alt sådan, som jo er vigtigt på et fag som naturvidenskab. Og der må man bare sige, at de sidste 10 år, hvor jeg for alvor har været en del af det her, 15 år, der har presset oppefra været på forskellige måder. Det er jo ikke sådan, at man får at vide, at man skal sænke kravene, man får at vide, at første prioritet er, at folk bliver hurtigere færdige. Første prioritet er ikke, at de bliver så dygtige som muligt. Og det har sat sig nogle spor, det har også sat sig nogle spor i altså noget, som jeg oplever som en enorm stress hos mange studerende, altså en frygt for, hvad må der sker, hvis jeg ikke klarer alting på normeret tid, og sådan noget, som jo er utrolig synd, altså, og også meget lidt produktiv. Altså, og der er ikke så meget, altså vi kan jo prøve som underviser at sige, prøv at det lyder forfærdeligt, men det er altså ikke så forfærdeligt. Der er ikke så mange sanktionsmuligheder og sådan noget. Men det er klart, hvis man først har fået internaliseret det der, de der krav og de der tidsrammer og har en eller anden vag frygt om, at det alting bryder sammen, hvis man ikke klarer det nu og sådan noget, så hjælper det jo. Så er det virkelig svært at komme ud af. Så det synes jeg, på den måde synes jeg, at det er en generation, der er præget af stress og meget mere, end jeg husker min egen studietid. Ikke? Og det vil også sige, det lys, du snakker om fremtidens universitet, at det kunne måske kunne være en måde. Ja, det kunne være en måde ligesom at sige, jamen, okay, lad os lige prøve at holde fast i, at det handler om at træde skridt tilbage, selv prøve at tænke, selv have aktiviteter i det, man laver, i stedet for. Altså, men det er jo noget, der gennemstrømmer hele vores uddannelsessystem. Jeg plejer at sige, at nogle gange, jeg har jo meget førsteårsstuderende, nogle gange er det, som om de kommer med PTSD fra gymnasiet, fordi de er bare vant til det der. Og der er så mange karakterer, de skal have, og så mange prøver, og gymnasiet i dag er åbenbart struktureret rigtig meget, og man skal kunne den rigtige metode hele tiden. Og sådan noget, så kommer de til os på første semester, og så er det bare sådan, der er jo mange hundrede sider, der skal læses hver uge, det er ikke det. Men der er ligesom ikke, der er ikke kontrol hele tiden. Nej. Der er ikke ligesom nogen markører, der siger, nu gør du det rigtigt, nu gør du det forkert, nu skal du være stresset, nu skal du ikke være stresset. Der er ligesom en prøve efter et halvt år, som vi alle sammen siger, nej, det skal nok gå, og så er der en prøve efter et halvt år til, og sådan noget. Og på en eller anden måde, så stresser det dem endnu mere. Okay. Fordi de kan ikke, det er ligesom et nyt sted at være, ikke? I stedet for det her enorme pres, som de kender fra gymnasiet, ikke? Som de kommer med og forestiller sig, skal fortsætte. Altså, det tænker jeg nogle gange. Ture Andersen, tusind tak, fordi du var med i dag. Du har en sidste sang, som vi lige skal spille. Og det er jo en sang af ældre dato, som du bare mener, alle mennesker i verden bør kende til. Ja, det er Talking Heads. Det er det nummer, der hedder Life During Wartime. Ja. Men det er den optagelse, som kommer fra deres live LP, som hedder Stop Making Sense. Og i virkeligheden, nummeret er fantastisk, men det, der især er fantastisk, det er at finde et klip med det på YouTube, fordi David Byrne, som er forsangeren, han laver simpelthen et show af den anden verden med mikroskopiske midler i det her nummer. Det synes jeg, alle burde se. Og det er et nummer, som vi ligger op i chatten, altså sådan et link til YouTube-koncerten der. Men her kommer også den indspillede sang, tror jeg. Jeg tror ikke, det lykkedes mig at finde en live-udgave, desværre. Nej. Så det må vi nøjes med her, og så må folk ligesom søge det op selv. Bagefter der kommer Daniel på med den lille quiz. Han har taget sin høje hat på og glæder sig rigtig meget. Igen, tusind tak, Tue, fordi du kom forbi. Tak fordi jeg måtte være.